Så vil jeg gerne lægge ud med at sige velkommen her til den her talk med Victor Chakravarty. Nu prøver jeg virkelig. Og mit navn er Theis Vallø Madsen. Så den her udstilling er Suspended Forms, Spaces and Forms, som vi sidder midt i her på Odense Hovedbibliotek. Og Victor, som jeg kan forstå det, så har du inviteret mig, fordi jeg kommer fra en baggrund som forsker i det, der hedder mail art, postkunst. Og hele den her udstilling udspringer jo af den her, nedlæggelse af det danske postvæsen efter 400 år, som jeg vil ved at kalde en tragedie, uden at prøve at gøre det alt for dramatisk, men det er virkelig ser, at vi har nedlagt en infrastruktur for fysisk kommunikation. Så jeg vil gerne lægge ud med at fortælle om, hvordan den her fysiske kommunikation, nemlig brevet, også har været en kunstform. En bevægelse, kan man sige, mailart-bevægelsen, som jeg har så siddet på kunsten, Museum for Moderne Kunst i Aalborg og forsket i 3 år. Så en kunstform, som har eksisteret, og nu er ligesom hele postvæsenet gået til grunden, kan man sige. Det var en bevægelse, der startede i slutningen af 1950'erne. En amerikansk kunstner, Ray Johnson, der begyndte at lave collager, som han pakkede og sendte rundt til en liste af folk, han kendte. Og det blev til den her mailart-bevægelse, som senere voksede fra New York i slutningen af 50'erne og op igennem 60'erne, 70'erne og 80'erne, indtil det sådan slugte sig selv, kan man sige, og gik i sig selv igen i starten af 1990'erne. Den her mailart-bevægelse er der forbavsende få, der kender, selvom det i virkeligheden er en af de længste ismer eller bevægelser i kunst, vi har. Den varede igennem flere årtier. Men der er det særlige ved den, at den ligesom havde som formål at gå udenom museerne. Det var en kunstform, som ikke havde noget publikum i og for sig andet end deltagere. Altså den havde det publikum, som det her omsendte kunst kom frem til. Så man havde måske en collage, som blev sendt til en knude i det her mailart-netværk, lavet om og sendt videre i systemet. På den måde havde man en form for kunst, som var ufærdigt, som var det, man på engelsk ville kalde open-ended, altså åben for videre forvandling igennem den her infrastruktur, som vi kan kalde postvæsenet. De brugte jo det nemmeste system, der var dengang, nemlig det internationale postvæsen. Breder sig fra lokalt i New York og frem til op til os i Danmark. Og jeg har så siddet i 3 år i et projekt fra Ny Carlsbergfondet og forsket i et bestemt kæmpestort mailart brevarkiv, der står på kunsten. Samlet ind af en dansk fluxus- og mailartkunstner, der hedder Mogens Otto Nielsen, der desværre døde her for et par år siden. Det særlige med at forske i sådan nogle mailartarkiver er, at du har i virkeligheden et arkiv af flere hundrede andre kunstneres værker. Eller måske endda sådan et sammensurium af værker lavet af mange forskellige mennesker, inklusiv den, der har modtaget det. Så alle de værker, hvis man kan sige det, for at blive sådan et traditionelle begreber for kunst, vi har. Man kan diskutere, om man kan kalde det værker. Men de værker, som Mogens Nielsen, den her kunstner selv lavede, de befinder jo så i alle mulige andre arkiver rundt omkring. Der er det særlige med det her netværk, at det op igennem 70'erne og 80'erne blev meget politisk. Man taler om 2 forskellige grene af det her netværk, der selvfølgelig flettede sig sammen, men vi havde den vestlige del, hvor mailart-netværket blev brugt som en måde at komme ud over, altså en anarkistisk næsten forsøg på at lave
lave et system af kunst uden for kunstmuseerne. Og det er derfor, vi blandt andet ikke ser mail-art-udstillingen, for hele ideen med den her kunst var, at den skulle forblive mellem medlemmer, også selvom den måske havde flere tusind knuder i det her netværk. Men kunstnerne opdagede hurtigt, at det var en måde at kommunikere på, uden om eventuelle censursystemer, som der jo var under den kolde krig på den anden side af jerntæppet. Så mail-art-netværket var også en måde for kunstnere i Østen, altså i DDR og Sovjetrepublikkerne rundt om Sovjetunionen, og kommunikere med kunstnere inden for jerntæppet og på tværs af jerntæppet. Så en stor del af mit projekt handlede om at opsøge nogle af de værker, der ligesom satte sig fast i censuren. Jeg brugte noget tid på at undersøge Stasi-arkiverne i Berlin, hvor meget af den her mailart faktisk endte og ikke kom videre, ligesom sad fast med en prop i systemet. Og jeg nævner det her, for jeg tror, vi skal tale lidt om overvågning og censur måske. Altså i hvert fald ideen om, hvordan systemer også er former for overvågning. Digitale systemer og så faktisk også fysiske, ikke? Som vi ikke mærkede meget til måske i Danmark, men som de mærkede til i Østberlin og resten af Øst. Ja. Jeg endte med at tage den vinkel på det, fordi der var en anden kunsthistoriker, der fortalte mig, at verdens største mail-art-arkiv egentlig var i Stasi-arkiverne i Berlin. Og de ligger også inde med flere tusind ting, men det er en meget smertelig. Der er noget smerte forbundet med al den kommunikation og alle de værker, som ligger ophobet i nogle arkiver, som aldrig er nået frem. Så de kunstnere, som stadigvæk levede eller lever, de skulle jo, altså formelt foregår det på den måde, at man skal søge om tilladelse hos de nulevende kunstnere, hvis sagsakter ligger i Stasi-arkiverne. Og jeg fik tilladelse, men jeg måtte ikke fortælle, hvad jeg fandt. Det var simpelthen for smertefuldt at genbesøge og vide, hvad man har mistet af kommunikation og breve, for de kunstnere, jeg fik lov til det. Og så kunne jeg selvfølgelig se sagsakter på de mennesker, som var døde. Så det er, jeg nævner det også for at sige, det er på den ene side en kunstform, men også en alvorlig ting. Altså at vi har et velfungerende postsystem har været uhyre vigtigt for ytringsfrihed og udfoldelse af, ikke bare kunstnerisk udfoldelse, men sådan en helt menneskelig udfoldelse og måde at være til i verden på. Det kunne man blandt andet se i mail-art-systemet. Og det er uhyre, stadigvæk underbelyst. Jeg har siddet som den eneste i Danmark og forsket i det her felt. Ellers ligger mail-art-arkiverne hos de enkelte mail-art-kunstnere. Man kan beskrive det på alle mulige måder. Men der er selvfølgelig folk i udlandet, der har siddet med det mere, end vi har i Danmark. Og i dag stadigvæk er det kun et kunstmuseum i Danmark, nemlig oppe i Kunsten i Aalborg, som har et mail-art-arkiv som en del af deres samling. Og vi har jo også talt, Victor, om hvad er egentlig, hvilket forum skal sådan en her udstilling vises i. Brevkunst og hele mail-art-bevægelsen sådan er jo i det sådan noget, der ligger sådan i yderkanten af kunstinstitutionerne og i yderkanten af alle mulige andre institutioner. Og der er sådan noget, det jeg håber, at vi kan snakke om i dag. Jeg vil meget gerne høre, måske helt banalt og konkret, hvad det er, vi sidder foran her. De her mursten sat op på gulvet på Hovedbiblioteket i Odense. Ja, vi snakker lidt om det med tabet af et medium. Ja. Hvad det betyder for kunsten, at der nu ikke er det her medium ikke er tilgængeligt længere. Mm-hmm. At du ikke kan benytte den udtryksform og benytte
den form for internationalisme, det tilhører det også. Og jeg tror, det har været essentielt for mig i skabelsen af den her udstilling, at tænke selve det strukturelle netværk omkring, hvordan det her medium har eksisteret. Fordi de tunneler, der er, hvor man har transporteret post, de posttog, der var osv., alt det er tilintetgjort. 400 års historie er tilintetgjort. Og i den forbindelse så ønskede jeg at reflektere over genkomst og glemsel og derfor så fandt jeg de her mursten, som også den type mursten, man brugte til at lave det sidste posthus i Danmark nogensinde. Og så bearbejdede jeg nogle af de breve, som jeg har skrevet og modtaget tilbage i forbindelse med udstillingen. Det bearbejdede jeg og indlagde i mørtlen og lagde ind mellem de her løsrevede vægge af historien, ikke? Som fremstår uigenkendelige nu fra det posthus, de engang opbevarer. Ikke? Og det er historiens ruiner. Det er systemer, der bliver ruiner. Det er små litterære gisp og mumlen og sådan noget. Altså det er alt det, der lever i murbrokkerne. Og selvom det materiale, jeg har bearbejdet, ikke var tiltænkt at være kunst, grundet at det var tænkt som et kommunikativt projekt, så fandt jeg det alligevel nødvendigt at få dem til at referere og indgå i den her historiske tid og reflektere over hvad mediet er blevet til. Ja. Fordi de breve er selvfølgelig afsendt over de seneste 15-20 år. Så det var før postvæsenet var troet. Ja. Det var før man snakkede om at afskaffe det. Og, så på den måde er det accidentelt, at det breve kunst på en eller anden måde. Det er det, vi taler om i dag. Ja, præcis. Det er på baggrund af et tab. Og det nogle gange skal der en mursten til for ligesom at gøre ting konkrete nok, så vi faktisk forstår det. Jeg synes, værkerne bagved os her viser meget fint, og noget, der i øvrigt har været overset, også i det forskningsfelt, jeg har siddet med, altså tingenes stoflige og konkrete form. Ja. At kommunikationen, vi kan så tale datid nu, ikke? Kommunikationen var fysisk. Og det var noget, der hurtigt. Det er nemt at forstå, når det er kunstværker, som man får ind i en kuvert og skal åbne op og har ligesom sit eget lille museum i sin postkasse, ikke? Men det kan jo bredes længere ud til det savn, vi nu kan have af at modtage en fysisk kommunikation fra hvem det skal være, ikke? Mm-hmm. Jeg kunne godt tænke mig at tale om den tid, som der også ligger i brevet, måske. Ja. Suspended forms and shapes. At det, hvis du kan sige noget om, fordi vi har en tid, der er gået, og et posthus, der er væk, men vi har jo her og nu mursten fra den infrastruktur, ikke? Ja. Og på samme måde vil vi altid have brevet. Vi kan jo ikke samle e-mails på samme måde. Hvilke overvejelser har du gjort med hensyn til sådan det, altså brevet som rum? Brevet som rum.
Sådan noget rum udstrækt i tid, kan man også sige, ikke? Ja. Vi har jo egentlig et pergamentrulebrev her. Altså, selvfølgelig er det den her idé om en eksemplars fænomenet, som var langt mere udbredt før trykkepressen og sådan noget. At der ligesom var, der var det her, informationen var forbundet til det her objekt, som du var nødt til at tilgå for at genfinde informationen. Og der er det med information, det er, at man ved aldrig, hvornår det er relevant. Og det bliver først relevant i det øjeblik, hvor du befinder dig i nogle omstændigheder, hvor det, der findes i det objekt, har relevans for det. Og jeg tror, den altså det er for at markere, at kommunikation selvfølgelig er relationelt, ikke? Og ved at det er et objekt, man deler mellem sig, så bliver den stoflighed, den bliver relationel. Og den bliver rummelig, og den bliver også mere end bare det. Altså det bliver et sted, hvor man kan være opmærksom sammen, ikke? Som man ikke kan på samme måde i e-mails, fordi du har 1 million reklamer, der kører samme sted. Så på den måde havde brevet den her mulighed for at skabe en anden form for relationalitet, og en måde at være opmærksom sammen. Som det måske er meget betegnende for, hvordan nogle samfund i hvert fald ser ud i dag, og opmærksomhedsproblemer og sådan noget, at i virkeligheden havde brevet en meget dybere funktion, end bare at levere kommunikation. Den havde de her taksonomier af måder at være opmærksom på, og måder at være relationel på, og måder at være hemmelige på, være kryptogame, være altså, og så er det selvfølgelig alt det her med det neofeudale i dag, og hvordan der er kommunikationsmonopoler og big data osv. Det var enormt vigtigt, at man i Danmark havde et folkeejet kommunikationsformat. Fordi det betød, at der var en magten inden for det kommunikationsformat var også relationel og demokratisk, fordi vi alle betalte skat til det, og så videre. Og den magt forblev decentraliseret, fordi den var jo alles, hvorimod Googles magt er centraliseret omkring meget få mennesker, ikke? Og de ejer vores kommunikation. De træner deres kunstige intelligens på vores kommunikation og så videre. Så på den måde var brevet det blev også et sted for modstand. Ikke modstandskamp, men modstand mod nyfeudale tendenser i samfundet. Og det er egentlig det, der er det største tab, det er, at man har opgivet det eneste kommunikationsformat, der var ejet af folket. Og determinerer man egentlig sin egen kultur, hvis man ikke determinerer sit eget kommunikationsformat. Er det så din kultur? Eller er det nogle andres kultur? Fordi de ejer jo det du gør. Ja. Og det er også det, der er nogle politiske teoretikere i New York især, som taler om koloniale tendenser, der nu er vendt indad. Ja. Og det er et eksempel på det. Det er, hvordan vi ejer ikke vores kommunikative redskaber. Men dem, der ejer det, de træner deres modeller på vores kultur og på vores kommunikation. Og det var noget, man gjorde førhen på en mere
udfarende måder. I de gamle kolonier i hvert fald. Men de tendenser er nu rykket indad. I Vesten i hvert fald. Og det her er et eksempel på det. Altså at det, der var folkeejet, blev en trussel mod det nyfeudale. Og blev en trussel mod centralisering af magten. Ja. Og egentlig så burde man jo have spurgt danskerne, om man ønskede at have et postvæsen. Ja. Fordi det jo var ejet af folket, ikke? Ja. Men igen, det har været sådan en overflyvning af den danske befolkning. Ja, ja det var som en tyv om natten. Ja, og det er på en eller anden måde lidt som Minervas ugle, det snakker vi også om i atelieret forleden. Altså om at solen skal være gået ned, før uglen kommer frem i natten og overskuer, hvad konsekvenserne er af det, der er sket i løbet af dagen. Og det er som om, nu er danskerne langsomt ved at forstå, hvad er det egentlig, der er sket? Nu hvor brevet ikke findes længere. Altså, hvad? Ja. Man kan sige, ved postvæsenet, så var infrastrukturen synlig og tydelig. Altså, der var et menneske, der gik rundt i en bestemt uniform og leverede post. Og han havde alle mulige funktioner, som vi ikke skal komme ind på, tror jeg. Men der var i hvert fald en infrastruktur, som vi alle sammen kunne tage at føle på. Og den satte sig spor. Vi kan jo se det på kuverterne, bukkede, der var stempler og frimærker og bukkede hjørner. Og, man kunne se, det havde været igennem et system. Det kan man se på brevene. I dag har vi en anden infrastruktur, men den er der ikke desto mindre. Den er bare sværere at se. Da jeg snakkede før om censur i det gamle DDR, så er det et eksempel på, at der hele tiden har været forskellige magtformer, der er gribet ind i den her struktur. Netop, ja. Men dengang var det bare meget mere besværligt. Det krævede en helt anden ressource at holde øje med menneskers breve, hvor i dag det kan gøres med filtre og på en helt anden måde, ikke? Så det er måske mere et omfang, der er steget, og nogle andre vilkår, der ændrer sig, fordi strukturen ligesom er blevet usynliggjort for de fleste mennesker, og noget vi ikke tænker over. Ja. Det er sådan noget, jeg kan tænke på, når jeg ser en mursten. Altså en måde ligesom at bringe tingene frem i lyset, ikke? Som er meget interessant. Og ja. Men det var også det, altså selvfølgelig der har været en masse udstillinger, hvor der har været inkluderet breve og så videre, og jeg synes egentlig, at de udstillinger har undermineret lidt, hvad brevet havde for stoflige kvaliteter, fordi de er ofte som regel bare under en vitrine. Og så kan man kigge lidt på dem i noget glas, der spejler dit eget ansigt og sådan noget. Det er rigtigt. Og jeg tror, der er mange, der misforstår brevet som noget nostalgisk. Men det bliver først nostalgisk i det øjeblik, hvor nostalgien er det, der informerer praksisen, ikke? Ja. Og derfor var det enormt vigtigt at undersøge andre måder at arbejde på, som netop var at arbejde med det skulpturelt, arbejde i brevets forhold til fotografi, og i middelalderen, der havde man de her idéer om illuminerede sider i Bibelen. Om en form for lysende, guddommelig side, der på en eller anden måde fremtrådte med det guddommelige lys. Og det foregriber på mange måder fotografi, det her lys, der kommer ud af papiret, ikke? Og den her relation mellem papir og lys. Og det er noget, jeg for eksempel har arbejdet med her, det er at tænke på, hvordan har de relationer mellem lys og papir
lys og skrift, informeret menneskets forhold til kommunikation og skriftlighed og sådan noget. Og det er ret interessant. Jamen, det er navngivet efter Rimbaud's digte, der hedder Illuminationer. Fordi det for mig på en eller anden måde foregreb det forhold i slutningen af 1800-tallet, der begyndte at eksistere mellem fotografi og sølv og information og billeder og skrift. Og det var igen det her lysende papir og så videre, ikke? Mens det her repræsenterer den historiske glemsel, ikke? Ja. Og måske nogen, der kigger på det om 200 år, har ingen idé om, hvad i alverden det er for noget. Ikke? Men når vi kigger på de her lysende sider, der minder os om sølv og mineraler, så siger det os noget. Så taler det om noget arkaisk i vores forhold til lys og ild og sølv og Gud og skriftlighed og alt det her, ikke? Det er ret interessant. Jeg kommer til at tænke på en modsætning, jeg engang læste om forskellen mellem metafor og metonymi. Ja. Hvis du kender, hvor vi kender metaforen som du er mit livs rose. Hvor en metonymi vil mere være en del af noget. Man nævner en del af noget større, man nøjes med at nævne delen. Det er en metonymi. Og jeg synes, det er interessant i den her sammenhæng, fordi du har jo indsmurte breve under mursten. Det er ikke en repræsentation af breve, det er brevene. Altså det er en rest for den her kommunikation. Og pointen er selvfølgelig ofte, at metonymier er ofte meget stærkere end metaforer, fordi de hører til den virkelighed, de kommer fra. Og det er brevet i det hele taget. Mm. En mail for eksempel, eller digital kommunikation, er jo kun en besked, der er blevet afkodet, sendt og kodet igen. Hvorimod brevene har ligesom været igennem systemet. De kommer fra vedkommende, der har modtaget dem. Du har samlet brevene ind igen, er det rigtigt forstået? Ja. Så brevet, du har sendt, som så ligger på forskellige, jeg forestiller mig rigtig mange forskellige adresser. Har du været ude og samle ind? Nej. Eller jo. Delvis, ja. Ja. Men de kommer fra dig, ikke? Jo. Og det er sådan en del. Ja. Når man skriver et brev, så bliver det jo en del af en selv. Vi kan sådan se det allerede i de annoteringer og forskellige andre ting, der foregår ned igennem brevet. Det er slået på din skrivemaskine, går jeg ud fra. Ja. Men altså, forstå mig ret, ikke? Der er forskel på at have en bid af den konkrete, og have noget, der repræsenterer det konkrete. Ja. Og det tror jeg er en vigtig måde, ligesom at vi kan tale om det på alle mulige måder, men en vigtig måde at sådan kropsligt og sensorisk kunne forholde sig til det, der så er væk nu, ikke? Nemlig en infrastruktur, som er nedlagt. Fordi hvad gør vi, når vi mister en struktur? Præcis, ja. Ja, hvor... Altså, det er en stor beslutning at nedlægge det, altså noget folkeeje. Og det stiller væsentlige spørgsmål omkring, hvorvidt du har en egen bestemmelse over din kultur eller ej. Og forhåbentlig vil det afføde nogle samtaler om det, den her beslutning. Ja. Det svarer jo til at fjerne torvet i en by, ikke? Hvis det har været der, hvor man har mødtes. Ja, og forummet. Ja. Ligesom fjerne det sted, hvor... og så erstatte det med noget, som er privat. Ja. Ja, som ikke længere er vores, men
tilhører nogle andre og kan lukkes ned et øjeblik, det skal være. Ja. Der kom sådan en skræk i folk her med hele den her Amerikakrise. Vi har kaldt det Grønlandskrise i Danmark, men man kan også kalde det. Det er vel egentlig en Amerikakrise, ikke? Hvor man synes, jeg kan se små pip af angst for, at vi mister den her digitale infrastruktur, vi har, fordi den er så meget bundet op på amerikanske firmaer. Okay, ja. Men den er hurtigt glemt igen, vil jeg så også sige. Angsten. Altså, hvor man ikke det, som vi kører videre. Men vi er jo stadigvæk på alle mulige måder bundet op, som du selv var inde på. Andre systemer, som ikke længere er vores egne. Ja. Det er det, der er interessant ved at arbejde på et bibliotek også med udstillingen her, fordi det er jo om noget folkets. Ja. Jeg har spørgsmålet, om det var blevet bygget i dag, hvis ideen var opstået i dag. Ikke? Jeg tror, at det blev bygget for nylig her. Og ja, selve... Ja, den her bygning i hvert fald. Ja. Det 4 år siden. Ja, jeg tror, det er længere. Men det er et forholdsvis nyt bibliotek. Ja. Men, ja. Og det bliver da heldigvis flittigt brugt, kan vi se rundt omkring os for at låne bøger. Men hvordan, det kunne være, du har jo forsket i Mogens Otto Nielsens efterladenskaber og Nachlass og så videre. Og hvordan tænker du samlinger, ikke bare i Danmark, men samlinger generelt, institutionelle såvel som museer og private institutioner, hvordan kan man formulere deres forhold til det her? Altså, hvordan skal deres relation til det her formes? Det er et godt spørgsmål, fordi det i sin natur var noget, der foregik mellem kunstnerne. Så museumsinstitutionen, den danske museumsinstitution for eksempel, har haft meget svært ved at kapere det og tage det ind. Alene af kategoriske grunde, vil jeg næsten sige, sådan helt principielle grunde. Hvem er egentlig kunstneren bag kunstværker, der har været sendt rundt i et system, og har måske mange afsendere, og derfor mange kunstnere. Alene den idé går imod sådan den romantiske kunstnerideal, som vi stadigvæk abonnerer på, ikke? At der er en kunstner med kunstværk. Da jeg selv var rundt og opsøge forskellige mailarkiver, skulle jeg både på andre biblioteker, på kunstbiblioteker, på universitetsbiblioteker og samlinger, til private kunstnere og så enkelte museer. Så samlinger kunne være hos en privat kunstner til Tate Britain, som er en meget fin institution i London for eksempel, som også har en mailartsamling i deres arkiv. Ikke? Så der er ikke sådan institutioner kan ligesom ikke blive enige om, hvor de skal placere den her form for kunst. Fordi det var et system lige så meget sådan, som det var fysisk. Og det synes jeg er meget fint, vi kan sidde her og have en samtale, som jo i en eller anden forstand er immateriel, og vi kan trække forskellige tråde ind. Men det har selvfølgelig også en materiel side, som jeg også synes er virkelig interessant, som jeg er glad for, at du har trukket frem også. Alene med fået dem til at lyse, som du selv var inde på. Fordi det er ting, der lyser på flere måder. Så det både er kommunikation, men også stoflighed, og det er både system, men det er også ikke-system, kan man sige. Ikke? Mm. Det er sådan en kentaur, kan man sådan sige, af forskellige kropsdele. Ikke?
som er svært, og lige så snart vi, det er stadigvæk min oplevelse, hvis vi bevæger os sådan på tværs af nogle kategorier, så har vi svært ved at placere det. Så man kan sige, at i dag sidder vi på et bibliotek, vi ville lige så godt have siddet på et museum. Vi kunne også have siddet i ruinerne af i et posthus et sted. Og vi kunne have siddet hjemme i dit kosteskab, eller hvor du ellers bevarer breve, ikke? Arkivskaberne. Og det er måske virkelig det mest interessante. Hvor svært vi har ved at begribe ting, som ikke er enten et traditionelt kunstværk eller en tekst, som vil være en del af litteraturhistorien, ikke? Mm-hmm. Eller noget helt tredje. Ja. Det har vi stadigvæk svært ved at tale om. Men der har i hvert fald, så jeg kan sige, min opgave har været at fortælle, at der har været en stor gruppe kunstnere, som har interesseret sig for den her infrastruktur. Og brugt den, har også, skal jeg huske at sige, misbrugt den i den forstand, at de har ligesom, som man i dag ville sige, om det fra den digitale verden har været inde og næsten hacke postvæsenets bureaukrati, ikke? Det fortalte jeg dig om, Victor, på et af de kendte værker i bevægelsen var et værk, der hedder Postman's Choice, hvor man havde et brev, som havde et frimærke og en adresse på den ene side, og et frimærke og en anden adresse på den anden side. Og så var det ligesom postbuddet, der skulle bestemme, hvor brevet skulle hen, ikke? Og på den måde er der sådan forskellige, for jer, der kender Fluxusbevægelsen, er det alle mulige måder at lave situationer, lave instruktioner til andre om at sætte ting i gang, og ligesom bare skabe nye måder, der ligesom hele tiden gik på tværs, ikke? Situationer. Og her var det så især den her infrastruktur, som man både brugte og misbrugte, kan man sige, ikke? Til i dag, hvor der slet ikke er noget. Og det er jo straks sværere at misbruge nogle dataserver og hvad ellers hvordan vi overhovedet skal tale om den her nye infrastruktur, vi har fået til vores kommunikation, ikke? Jo. Og der er jo, du er jo ikke den eneste modtager. Nej. Der er jo Google. Ja, det er indekseret på alle deres medarbejdere modtager jo også din mail. Ja. Så derfor er det uhyre interessant at få det næsten kropsliggjort, vil jeg sige. Noget, som vel er så svært ved at kategorisere, vil jeg sige. Det er også noget med, det arkiv er, det er jo stadig, det vokser stadig, fordi jeg skriver stadig breve i lande, der har velfungerende brevsystemer. Ja. Men der er noget interessant ved at arbejde også med en begivenhed, hvor der er så historisk nærhed til den. Mm-hmm. Altså at det her blev en planlagt, udstillingen blev planlagt før på små lukkede brevet. Ja. Det var altså der er både en historisk nærhed til de her objekter, men der er også en historisk nærhed til beslutningen om at nedlægge brevet. Ja. Som jeg tror det er enormt vigtigt at skabe etablere en diskurs med det samme. Ja. Omkring det, og ikke lade det gå for langt hen i noget uvist om. Ja. Altså fordi det virker som om mange er stadig forvirret over, hvad der er sket. og hvad er det dog, vi har sagt ja til? Og sådan noget. Er vi nede på et meget helt banalt plan med folk, der klager over, hvad ved jeg? Ja, breve, der bliver brændt, fordi de ikke har tid til at levere dem. Sådan noget, ikke? Ja, alt det der. Ja, lige præcis. Så det er for mig, som kunstnerisk har jeg ikke arbejdet med noget, der har haft
så historisk en nærhed, som har været, altså, men det har været meget, meget interessant, fordi det har ligesom været at bruge tiden som som sådan en modulærmasse. Ja. Og så frem for at lade den ligesom blive historie, så tager den, mens den stadig er flydende. Det stadigvæk er. Det er jo det tid er. Det er jo flydende, ikke? Mens ruinerne stadigvæk står nogenlunde. Ja, du bor normalt i Paris. Ja. Og har forskellige ophold i New York, er det rigtigt forstået? Præcis, ja. Hvor du kan fortsat sende dine breve. Det kan man. Selvom der er en frygt i USA for, at det samme vil ske. Ja. Og man frygter, at Bezos eller Musk køber postvæsenet. Ja. Så de har kigget meget mod Danmark. Der er mange, der følger med. Vi var forgangsland for... I var forgangsland. Og det er vi på mange måder. Altså. Men jeg tror, frygten er mere forbundet til det her nyfeudale. Ja. Fordi det er langt mere aktuelt i USA. Ja. Det er herremanden, der kommer til at sidde på. Præcis. Også kommunikationen. Men det er jo det, nu er det for sent at vende om i Danmark. Så, nu er man Googles bedste kunde. Ja. Ja, det er svært at... Det har jo været... altså, jeg forestiller mig tilbage fra i begyndelsen for 400 år siden, hvordan postrytterne har skiftet hest og leveret brevene frem, og bygget en infrastruktur af posthuse og et helt fintmasket net af postkasser, som vi også har taget ned nu og solgt. Så en fysisk infrastruktur, som nu er væk, ikke? Som er svært at forestille sig at blive genetableret, fordi alene på grund af omkostningerne. Og samtidig har vi forskellige konkurrerende pakkefirmaer, der leverer pakker som aldrig før, ikke? Så jeg tror, at vi bliver ved med at have en eller anden fysisk, konkret greb i verden. Altså vi bliver ved med at tale om, at vi bliver digitaliseret. Især i Danmark, tror jeg, har ligget under for sådan en enorm digitaliseringsbegejstring. Hvor alle børn har fået iPads og forskellige bærbare i skolerne, ikke? Men vi bliver ved med at opdage, at vi har brug for det konkrete i alle mulige forstand. Og det er som alle tydelighed, det viser. Ja. Og ja. Jamen tak. Jeg sige, det var det. Tak for det, Thijs. Tak for at komme. Ja. I lige måde. Tak for standsen. Tak for at invitere. Ja. Selvfølgelig.